Jeg hedder Marius. Jeg går på Ebjerg Skole og laver en geokit. Bare lige til orientering. Kan du så sige... Fuldstændig ikke. I et strøg. Herfra. Og så lige sådan en overgangsstil. Ej, nu ligner det, hun har støvler på. Det gør jeg ikke. Hvad for noget alligevel ikke? Hvad for noget lakrids var det, du sagde? Hvordan siger du det? Yeah.